skåret her. Kom nu. Kom nu! Så er du derovre. Du ved godt, hvordan skal gøre. Høj ryggen. Kom nu. Ja, kom så. Lille udgang. Du står godt. Ja. Skot! Kom så. Tryk. Kom. Ja. Right. Godt. Kom nu, Stefan. Kom mod det. Fuld fart her. Bryst det højt. Kom nu. Kom nu. Kom så. Øj, så let ud. Ja. Så kører du. Kom. Rolig vind. Kom. Kom nu! Fuck. Kom nu, Bo. Så hold lidt overkrop. Aggressiv nu, mand. Kom nu. Kom så, Stefan. Det ved du det her. Ja. Linje. Godt ud. Flot. Skot. Så er den der. Nu kører du.